mange mennesker, danske mennesker, de bange fra muslimer. De tror at alle muslimer, de har bombe, men jeg har ikke bombe. Jeg har med det her, jeg har ikke bombe. Ja. Må vi se? Ja, ja, du kan se. Jeg har ikke bombe. Okay. Jeg har med mig. Muslimisk skal tak alle mennesker for hjælp ham. Så for eksempel, vi flyttede til Danmark. Og Danmark hjælper os med bolig og danse og børneskole. Sådan her. Og kontakthjælp. Så jeg skal tak. Danmark. Så. Så. Oh, this is the best. It's the best day. Today. Yeah, thank you very much. Er det ikke fantastisk? Jo. Valit Hassan hedder han, og han står også i rammen i dag. Hvis Danmark bliver en grabet fra en person, jeg skal forsvare Danmark, fordi jeg ser, at Danmark er min an land. Nu min hjemland i Danmark. Jeg respekterer Danmark really. Jeg elsker personer i Danmark. Jeg elsker frem til godt i Danmark. Danske piger, I har ikke slør på. Ja. Vil du gå ud og sige til dem alle sammen, I skal alle sammen gå med slør på? Nej, jeg skal respektere dem. Hvorfor ikke det? Ja, fordi ikke alle sammen har slør på? Nej, fordi de respekterer mig. Fordi de siger ikke til mig, at du skal spise griskud. Jeg er glad til betale skat, fordi de skat hjælper en person. Vi siger til dig, at du skal spise sild. Nej, jeg kan ikke lide sild. Jeg har Danmark venner, og jeg har også en religion venner. Jeg har også jøde venner. Vi spiser og besøger hinanden. Vi er meget glade sammen. Du har en jøde ven. Ja, ja. Du skal slagte ham. Du er en, du skal slagte ham. Nej, hvorfor slagte ham? Hvorfor? Vi lever det her i Danmark. Vi ser, islam ser. Vi skal respektere en religion. For eksempel, jeg har kristian venner. Og meget vigtigt, at vi respekterer hinanden. Jeg vil gerne mange danske venner. Jeg kan hjælpe dit. Min børn og min venner børn. Spil sammen og gå til skole sammen. Så. Har du en spørgsmål? Jeg er klar. Islam beskytter en mands liv, men vi så mand slagter en mand, og så de ikke islam. Mange mennesker, de siger at vi er muslimer, men de ikke. Og de dræber mange, de dræber mennesker, og de slagter dem, men de er ikke muslimer. De er heller muslimer, men de er ikke muslimer. Hvorfor du bomber? Hvorfor muslimer ikke snakker bomber, ikke elsker bomber? Islam er fredelig religion, så det menneske er ikke muslimisk. Jeg vil at blive mekaniker, maskineingeniør. Ja, med maskineingeniør med skib. Skib, stort skib. Ja. Så kan du lave bomber på skibet, og så sejrer du i København, og så bomber du København. Er det det, du vil? Nej, selvfølgelig nej. Så, tak for Danmark. Tak for alle mennesker. Vi udfordrer dig og hele Danmark til rabarberne og mig selfie-dyst. Danskere skal tage en selfie sammen med en flygtning, og flygtninge skal tage en selfie sammen med en dansker. Hvem kan lave flest selfies? Husk hashtag. Hvem vinder kampen?